Charlottenlund var der i dag DM i en meget speciel sportsgren, nemlig kettlebell. Her galt det om at have muskler og teknik i orden for at løfte massive jernkugler. DM er kun for de allerhårdeste. Fra en skala fra 0 til 10, 11. Helt klart 11. Helt vildt. Helt vildt. Det er meget hårdt. I Charlottenlund blev der i dag holdt DM i kettlebell. Deltagerne skulle løfte de tunge jernkugler flest gange på 10 minutter, uden at sætte dem ned. Det er kun anden gang, der bliver afholdt DM i sportsgrenen. Herhjemme er kettlebells mest kendt fra styrketræning til crossfit og i fitnesscentre, men i andre lande er sportsgrenen udbredt. Det er meget, meget stort i Østeuropa, hvor sporten kommer fra, men det er i gang med at vokse. England, Tyskland, resten af Skandinavien også. Der blev konkurreret i 3 forskellige discipliner i forskellige vægtklasser. Både mænd og kvinder var med, og det svedt for at løfte kettlebells, der vejer mellem 12 og 24 kilo stykket. Lige nu sidder jeg så lidt og kommer på at få luften i mine lunger og lige sikre mig, når jeg rejser mig, at jeg ikke bare falder om. Og på sidelinjen var der inspiration til en måske fremtidig Danmarksmester. Jeg selv løfter, og det er sjovt at se andre også gøre det. Så se, hvor hårdt de giver den. I dag var der cirka 40 deltagere, men Thierry Sanchez tror sporten vil vokse. For selvom man skal være hårdfør, så er sporten for alle. Jeg satser på, at det bliver større, fordi det er et sport, der passer til mange forskellige kropsbygninger og temperamenter. Vinderen i den tungeste vægtklasse for kvinder blev Mette Nordly Pedersen. I den tungeste vægtklasse for mænd blev det Pierre Mægaard Knudsen. Ugen igen.